Jeg vil vise dig i dag, hvordan du skal vende på dit striktøj, det der hedder German Short Row. Nu har jeg lige tabt med, skulle jeg lige se. Det er jo sådan set en slags vending, du kan bruge alle mulige steder, hvor du skal vende. Jeg synes, den er rigtig god, fordi at der kommer ikke nogen huller, der hvor man vender, men jeg tror lidt, det der vending, halløj, det er sådan lidt en trosag, men det her, det er den, jeg foretrækker i det her stykke. Jeg har brugt den til overskåret, herremodellen overskåret, og nu vil jeg vise dig, hvordan man gør. Jeg har strikket hen til der, hvor jeg skal vende, strikket masken, og så vender jeg. Så tager jeg masken af med garnen foran, og det er lige meget om det er en ret eller en vrangmaske. Og så trækker jeg i den, så den kommer til at være rigtig stram. Ja, den er rigtig stram. Og så strikker jeg tilbage. Og det gør du så. Skuldrene på overskåret, den er skrå, så det er der, jeg bruger den. Men man kan også gøre det, hvor man vender, hvis man stikker raglan op fra og ned, eller man skal lave en ærmekuppel, eller sådan noget. Nu vil jeg lige strikke alle vendingerne, og så vil jeg vise dig, hvordan man strikker vendingerne sammen. Så jeg kommer tilbage. Her har jeg så vendt over det hele, eller vendt over alle de masker, der skal vendes om. Når man tæller, så ser masken, den ser sådan lidt sjov ud, men man tæller den altså som en maske, simpelthen på en måde har 2 ben. Så det er en maske. Jeg skulle tælle vende for hver femte, så det er 1, 2, 3, 4, 5. Så ved jeg skal strikke dertil, og så vender jeg, og så laver jeg den der vendemaske. Det her, det er vrangsiden, der vender opad, og maskerne skal være ret på retsiden. Det her det er retsiden. Så jeg skal strikke en pind vrang over alle masker. Og altså det her, det er bare en prøve. Herude, der vil de faktisk være vrang på modellen. Men jeg skal strikke vrang over alle masker, og den måde, som jeg gør på med de der vendemasker, det er, at jeg stikker ind under begge ben. Ind under begge ben. Som bare var de en maske. Og så strikker jeg den vrang. Sådan af. Så blev den sådan her. Jeg vil lige vise det igen med den næste. Så vrang. Ja. Hvis nu, at det var en ret maske, så vil jeg bare strikke ret. Sådan her. Ja. Så vil jeg gøre den her færdig, og så vil jeg lave en video med, hvordan du laver hestetømmerkanter.